Hej og velkommen alle sammen. I dag vil vi lave et review på Asus GTX 770. Lad os starte med at kigge lidt på pakken og hvad der står om det. Det er 2 GB versionen med overclocket fra Asus. Du får GPU tweak med, hvilket der står Real Time Graphics Tuning. Det betyder, eller det tror jeg godt du ved hvad det betyder, men i det hele taget, du kan overclock dit grafikkort igennem her. Og Super Alloy Power Stable Overclocking. Så du har nok power inde i selve grafikkortet og blæserne til at overclock det mere end det er normalt. Den er Windows 8 klar, så det vil sige at der godt installeres driver fra Windows 8, hvilket ikke alle grafikkort skulle understøtte, tror jeg. Her om bagved så kan du se hvordan GPU tweaket ser ud, når du har selve programmet installeret, og står der lidt om 2,5 gange længere levetid, altså batterierne inde på selve grafikkortet, og hvad der er angående DirectX CO2 og hvad forskellen er, og hvordan den kan blive koldere osv. osv. Og så står der lidt om hvilke inputs du kan få, hvor du får sådan en adapter, det tror jeg ikke du får med i det her kort, men hvor du kan sætte VGA til den, og hvor du kan sætte DVI der. Du kan også køre med 2 DVI-stik, der er ingen forskel. Men det er jo hvis du vil køre med 2 skærme. Den er HDMI klar og DisplayPort klar. Så og der er GPU boost i, altså den får bedre kræfter og hurtigere boost selvfølgelig. Og den er 3D ready. Men ikke mere snak om kassen. Lad os se hvad der er inde i. Yes. Og jeg har lige fået den hjem, så skulle meget gerne mene, at den er helt ny, håber jeg vel. Hvis lige den der kommer ud. Det sidder rigtig godt fast inde i pakken. Lidt med dig. Asus. In search of the incredible soul. Så. Der kommer en lille boks ekstra, åbenbart, tror jeg. Det tror jeg ikke, det er allerede. SLI Bridge har jeg i hvert fald fået med. Det tror jeg ikke, nogen af mine venner har fået, men jeg skulle meget gerne mene, at det skulle det underligt. Man plejer sgu da ikke at få SLI Bridge med. Nå, men i hvert fald, det gør man åbenbart med det her kort. GPU Tweak Manual, hvor du kan sådan se, hvad der er forskel og hvad der kan ske og så videre, ikke? Nej, det skulle da ikke GPU Tweak, undskyld. Det er manualen, så du kan se, hvordan du monterer kortet og så videre. Jeg var lige væk der, det må jeg ikke. Der medfølger 2 gratis spil med. Batman Arkham Origin, tror jeg, ja. Origins. Det spiller jeg ikke, så det skal bare væk. Fuck det. Undskyld sproget. Der kommer Total War Rome 2 med også, men det er heller ikke noget, jeg kommer til at spille, så væk med det. Så er der driveren til GPU Tweak, som du kan overclock dit kort med, men jeg vil anbefale at hente den over internettet, for så får du den nyeste driver, i stedet for den her, hvis du det er en gammel driver, ikke? Så kommer der sådan en adapter med, kan man sige, hvor du kan få 2 6-pin til at blive til 1 8-pin. Så jeg tror kortet tager 2 gange 8-pin, det ved jeg ikke helt, men får vi sikkert se senere hen. Og så kommer vi til kortet. Dun. Selve kortet er i min fin pakke. Meget jeg synes det er meget god indpakning jeg får, eller har. Og meget fint grafikkort pille det der. Sådan der. Jeg synes selv det er meget fedt og godt grafikkort. Jeg har set nogle andre spille og bruge det på YouTube. Så jeg tænkte mig lidt om at tænke, hvorfor ikke købe det og så lave et review på det og hurtigt, og så selv bruge det til mit eget behov selvfølgelig. Kommer med en bagplade, så du ikke ødelægger noget inde bagved, eller rører det med fedtfinger, hvilket jeg gør lige nu, som ikke er så godt. Men så står der bare Asus DirectX CO2. Og selve kortet, det skulle meget gerne mene, det er nogenlunde 23-24 cm langt, og
måske en pegefinger, en mands pegefinger lang. Og der kan du se her 2 DVI-porte. Den der kan du se, der er 4 firkanter, den er lavet til adapters, eller hvad man kan sige. DisplayPort og HDMI. Selve kølingen, grunden til, at det hedder DirectCU, det er, at den får direkte kontakt med CPU'en indeni. Altså indeni selve, eller på bundkortet kalder man det for. For et grafikkort er ligesom en computer med en processor og det hele, ikke? Men den koncentrerer sig bare om grafikken i stedet for at bruge selve computeren. Det er nogle meget tynde fans du får med, altså meget tynde blæsere, som jeg skulle meget gerne mene, de kørte den vej, så de kunne få sådan luft indad ind til CPU'en. Så, men meget fedt kort. Jeg havde ikke regnet med, at det var så stort her, men det var det åbenbart. Så, men ja, så må vi lige gå hen til installationen. Hej og velkommen tilbage. Nu skal vi montere kortet. Åbner de der. Og gør lige sådan så perfekt derhen, så det ikke bliver noget besvær at skrue den fast. Så tager vi en skrue. Jeg bliver nødt til at bruge 2 hænder, fordi at, jeg skal skubbe kortet lidt op. Så der. Hvor min skruetrækker. Korset har været så irriterende, at de har lagt sådan en dækker her, så du næsten ikke kan bruge fingeren til at skrue, så presser den her på håndledet. Så jeg bliver nødt til at tage den udefra med højre hånd. Så det. Undskyld, hvis jeg er lidt irriterende at høre på, men jeg er lidt syg, så. Men jeg har lige fået kortet hjem, og jeg tænkte, jeg vil vise jer det, så monterer vi det bare foran jer og udpakket det, eller unboxet det foran jer, så sætter den i. Hov, så der ikke noget flækket der. Fint. Og jeg glemte lige at sige det, det er 1x8 pin og 1x6 pin, så vi sætter bare 1 8 pin i. Og hvis du er i tvivl om din strømforsyning kan klare det, så vil 650 watt være nok. Jeg har en Cooler Master G 650M. Det er en modulær strømforsyning. Så sætter det fast. Helst ikke tryk for meget, for så ødelægger du selve bundkortet indeni. Og ja, så skal jeg snart opgradere til vandkøling, men da mit budget ikke var højere end de 8.000 jeg har brugt på den her computer før kortet, så måtte jeg ikke, eller så kunne jeg ikke få en vandkøling. Så i løbet af næste weekend, så skal jeg nok få en vandkøling, håber jeg på. Og den vil jeg også unbox foran jer og montere foran jer. Så vi ses i næste video.